Everyone she ever knew treated her unfair. I became sent to clean her brain. I thought I'd found a way I could prevent her going insane. And then she said, there's too much shit. I'd rather be dead than kill myself. I'll kill myself. No one loves me anyhow. They all bring me down. Den her sang hedder Kiss Yourself og handler om en pige, der hedder Sara, som engang kontaktede mig over MSN Messenger for at snakke lidt, og hun er en pige med teenageproblemer. Må jeg lige afbryde dig? Det må du da. Det nu siger du, at hun kontakter dig over Messenger. Altså, så hun, hvad hedder du hende som kontakt? Nej, Altså, jeg har aldrig mødt hende før, jeg kendte hende ikke. Hun havde... så det er bare en eller anden, der lige pludselig tilføjer dig. Ja. Hun fortalte mig om en masse problemer, eller hun spurgte om jeg ville snakke, og jeg sagde okay, det kan vi godt, og så begyndte så rullede filmen ligesom, og hun fortalte mig om alle sine problemer med mobning i skolen og en familie, der ikke rigtig vil acceptere hende. Og jeg prøvede lidt at snakke lidt mod hende, men en dag fortalte hun mig, at hun var blevet gravid ved et uheld, og hun ikke ville have barnet. Og for at gøre en lang historie kort, så gik der så en lang periode, hvor jeg ikke snakkede med hende, og hørte fra hende. Og så pludselig blev jeg kontaktet af hendes veninde, der skrev, at nu havde hun født barnet for en uge siden, og hun havde skudt sig selv på skolens toilet. Men jeg har aldrig hørt til det. Men historien handler om, sangen handler om hende og hendes historie. Første del af healingsprocessen i den slags, det kommer indfra. Kiss yourself, nyd det.